Jeg har aldrig forestillet mig, at sådan noget her ville ske. At der er nogen, der vil sidde og kigge på mit kunst og tænke, ja, det skal udstilles. Altså alle de unge, de vil gerne have noget fest, de vil gerne have noget farver, de vil gerne have noget, der siger noget til mig. Og så tænkte jeg, at jeg laver sådan en festrotation, så er der virkelig tomt her i de første par billeder. Og så bliver det mere og mere fyldt, det her lokale. Indtil der simpelthen næsten ikke kan være flere mennesker. Hvad er det, der foregår herinde i dag? Der er vores salon. Det er en udstilling fra alle unge i København. Så hvert år er der et tema. Ja, i år er det puls. Hvordan var det følelsen af, at man fik at vide sådan, okay, vi har udvalgt dit værk til, det skal hænge herinde? Det er i hvert fald lidt surrealistisk. Lidt syre, sådan, har du valgt mig? Når der er så mange at vælge imellem, ikke? Jeg tror, det giver en masse mod på livet og tillid til ens egne evner. At man kan komme ud og blive taget seriøst på den her måde, som man bliver på den her udstilling. Da jeg hørte om det, så glædede jeg mig bare, fordi vi brugte en hel uge på at forberede os og bare at kære vores kunstværker. Det var dejligt at se, at der er så mange tolkninger af et emne, ikke? Og så mange niveauer af kunst og måder at lave kunst på. Man glemmer nogle gange, at man kan gøre det på så mange forskellige måder. Forestil sig, at hun er sådan alene, og grunden til, at hun er alene, det er fordi, jeg synes, med internettet, altså vores mobiler, der gør os så usikre. Jeg har altid godt lide at være kreativ, men også bare give ind det der, okay, jeg kan godt finde ud af det. Ja, jeg håber, at jeg også kan udstille næste år. Det er virkelig fedt. Der er også mange flere, jeg troede, der ville være. Det er sådan meget sådan surreal.